det er rigtig, rigtig mange fisk oppe i de strøer her. På den årstid også. Her der ligger Christiansø. Det er rigtig store torskelåge bare her. Så vil jeg slæve herop forbi og se om der er nogle fisk. Som I kan se, så er der masser af sileløgning på ekoløg. Jeg tror ikke, der er mange fisk i torsken. Det er ser ud til, at silene godt vil være her, men det bliver altså med torsken vil være her. Og de torsk, der kommer her, de bliver så spist. Især de største, de bliver spist først. Lige hernede. Lidt længere nede. Her. Der er to brag. Hvor man lå og pirkede førhen. Men der er overhovedet ikke noget på de vrag mere. Det var rigtig gode vrag. Rigtig store fisk, der var her. Så det er fuldstændig slut. Og det var jo lystfisker, som der kom ud der. Og dyrkede det meget der. Så det er desværre slut for dem også. Men her ligger der en masse sæler. Og heroppe er tæt, rundt tæt her. Der er op til 400-500 sæler lige på tiden op rundt Christiansø. Så jeg tror ikke meget på det fiskeri her. Men jeg vil lige prøve at se, om det virkelig kan være rigtigt. At de er væk. Det er ikke til at forstå. Det er kun 5 år siden, at der var rigtig meget fisk her. Men sælproblemet, det er bare at tage mere og mere til. Mærk i øvrigt. Alle de streger, man ser her, der lå jeg førhen og fiskede med garn. Rigtig godt fiskeri. De lå rigtig mange både her. Og heroppe på det der her Nordvestergrund, der stod man bare med garn overalt her. Der er nogle fantastiske top her. Op her ved neglen, der fisker vi også rigtig godt. Der var også rigtig gode garnstrøg her og heroppe. Det er Nordvestergrunden, vi har her. Der er fuldstændig øde. Der er ingen garnbåd tilbage. Det er fuldstændig slut. Og det er simpelthen sælen, der har skræmt fiskene væk. Og spist. Rundt de store toppe her, der ligger jo... Altså, der har torsken gemt sig ind imellem klipper og alt muligt her. Og de er altså fantastisk gode til at komme ind og rode i alle hjørner og kanter. Så det er lidt ærgerligt, det der har forekommet her. Så vi må se, hvor fremtiden byder, men det ser ikke særlig godt ud. Tæt. Se hvor mange sæler der ligger der. Og jeg synes godt nok det her ser alvorligt ud. Som jeg sagde før der, så var der en masse sileløgning, men det var nogle brislinger, der var i travlen. Vi kan se ude på dækket der, det er godt nok ikke mange fisk. Det er alt for lidt det her. Det er ikke andet skortorsk, der er i. Dem der er. Det er kun skrupper. Og det med sælerne er altså ikke så glade for. Det er nok dem, de tager sidst. Så, nu er jeg kommet ind til tæt. Og som I kan se, så kan jeg ikke rigtig komme ind til land. Og komme tæt nok på med mit kamera. Så jeg vil sejle om til Østerskær i stedet for. Kan se, sælerne stikker hovederne lidt op derinde.
Men jeg tør ikke at komme så tæt på, på tat her. Så jeg kan komme tættere på om ved Østerskær. Så det vil jeg sejle om. Så er der jo sæler helt vejen rundt om mig. Og jeg har en forfærdelig stank lige her. Det må være lort, der ligger oppe på klipperne. Der er bare sæler overalt. Det er godt nok utroligt. Det er jo også utroligt, at de er så tamme, ikke? Man skulle jo tro, det er jo zoologisk have. Det er jo ikke naturligt, det her. At de overhovedet ikke er bange for noget. Det er jo, når det ikke har nogen naturlig fjende. De burde jo være mere bange end det her for mig. Så det er jo ikke en zoologisk have, det her. Det er den vilde natur. Jeg mener bare ikke, det er rigtigt, det her. Og de skal være så tamme. Så det virker lidt forkert. At det kan være på den måde her.